Jeg vil her vise jer, hvordan elektronisk håndbremse fungerer. Vi sidder her i en C4, Citroën C4 Grand Picasso fra 2009. Og vi har håndbremsen heroppe, hvor vi skal trykke på fodbremsen. Og så kan vi trykke på den, og så kobler den automatisk fra. Når man tænder bilen, sætter den i D, hvis det er en automatgear, så kobler den selv fra. Og når du slukker bilen, så kobler den selv til. Det tror jeg, de fleste er med på. Hvis du vil sætte bilen, f.eks. når det er frostvejr, og du slukker bilen, så kobler håndbremsen til. Men nogle gange så kan håndbremsen godt, den er ikke så glad for frost. Så hvis man ønsker at koble håndbremsen fra, så er det på den måde, man gør det. Slukker bilen, sætter tænding på igen, trykker bremsen ned og trykker på knappen. Så kobler den af der, og vi kan sætte tændingen af. Hvis jeg gør det en gang til, så kobler den selv til igen. Så det er kun en engangs forestilling. Hvis man vil have den til at gøre det permanent, så går vi her ind i menu, i konfiguration, og vehicle parameter, driving a system, og så er der et flueben der ved automatisk håndbrems. Den kobler vi fra og trykker OK. Så vil lampen herovre for automatisk håndbrems lyse, og det vil den blive ved med, for at vise dig, at automatisk håndbrems det er slået fra. Og hvis man vil gøre det igen, så går vi det ind igen. Parameter, driving system, OK. Sådan. Håber det giver mening. Lidt om elektronisk håndbrems. Hej hej.